Hej, jeg vil nu fortælle jer, hvordan man betaler elektronisk til Operation Dagsværk. Jeg er nu inde på OD's hjemmeside, od.dk. Så skal I klikke her, hvor der står betal lønnen her. Så kommer I ind på en hjemmeside, der ser sådan her ud. Så skal I sige tryk her for at betale elevernes løn. Så kommer I ind på en hjemmeside, der ser sådan her ud. Så skal I følge de her instruktioner. Det lyder som om, at I er arbejdsgivere, og det kan man også godt sige, at I skal lege nu. I skal i hvert fald lege arbejdsgiver for jer selv, hvor I skal indtaste jeres egne oplysninger. Her står der noget meget vigtigt. Hvis du skal betale for dig selv, altså betale for en elevs løn, så skal du trykke 2 i det her skema. Altså, selvom du kun kan betale for dig selv, en elev, skal du trykke 2 her. Hvis du skal betale elektronisk, så skal du ikke trykke i det her felt. Så indtaster du din e-mailadresse her, og mobilnummer her, og her skal du vælge dankort/kreditkort. Og det er meget vigtigt at sige her, det der EAN-nummer, det skal I bare lade være. Det skal I bare lade stå. Efter I har tastet jeres oplysninger ind og har trykket dankort/kreditkort, siger I continue. Og kommer herind, hvor jeg skal vælge det beløb, I vil sætte ind. Og det vil jo så nok være omkring 300 kroner, men hvis I har flere penge, er I også velkommen til at sætte dem ind. Så taster I jeres mobilnummer ind, og jeres fornavn og efternavn. Ikke jeres mellemnavn, kun jeres fornavn og efternavn. Når I har indtastet jeres oplysninger, skal I trykke på continue igen. Så kommer I ind i stedet, der ser sådan her ud. Så kører I helt ned i bunden og siger continue igen. Og så kommer I ind i stedet, der ser sådan her ud, hvor I skal vælge det betalingskort, I vil betale med. Nu siger vi så, at I vil betale med den kort. Så går I herind, indtaster jeres kortnummer. Og når I så har tastet gennemfør betaling, så har I betalt.